Det var fredag den 14. september 2007. Jeg var lige vågne om morgenen efter en meget stille og rolig torsdag. Grunden til, at jeg var hjemme på det tidspunkt, var fordi, at jeg arbejdede med min far oppe i Skagen. Vi havde bare almindelig 4-dages uge, så om torsdagen der kørte vi hjem, og så hele fredag var det fri. Jeg gik og ventede på, at mine kammerater fik for diverse arbejder. En af mine kammerater, der hedder Thomas, kom ned og hilste på, og vi blev enige om, at vi skulle nok have lidt at drikke der om aftenen. Så jeg gik ned mod bistroen for at hente Nikolaj og 3 andre bekendte, som skulle med til Kjellerup, hvor der var fadersfest på det diskotek, som hedder Main Street. Vi kørte afsted, og der var musik i bilen, og vi havde det egentlig meget sjovt. Jeg fik en Smirnoff Ice på vejen over. Ikke noget vildt. Da vi kom derover, parkerede jeg bilen sådan lige godt og vel uden for diskoteket over på den anden side af gaden. Vi gik ind, fik og betalte det, det nu kostede at være med til fadersfesten, og fik et stempel, og jeg gik straks op til baren. Jeg fik en enkelt øl, det gør alle de andre også. Vi fandt et bord, hvor vi satte os og fik lidt at drikke. Efter noget tid ville de 3 af de andre bekendte hjem. Så jeg tilbød dem at køre dem hjem, fordi jeg synes stadigvæk ikke, jeg har fået særlig meget. Jeg fik kurs mod Rødesbro. Det gik ganske fint. Jeg nåede til Rødesbro, og jeg fik med en bilsum for at hilse på nogle af de venner, der sad derinde. Jeg sætter kursen mod Kjellerup igen, nede for bilsum af, fordi jeg har lovet at Nikolaj at komme tilbage, så vi kan få afsluttet den fadelsfest. På vejen derud, der sker ikke så meget. Det er mørkt, klokken den er ved at være 2:30 om natten. Det kører stille og roligt, og de pludselig hører et bump over på højre side af bilen. Bilen begynder med det samme at skrive ud. Jeg prøver at rette op så godt som jeg nu kan, men der er ingenting, der hjælper. Jeg kan bare se marken på venstre side, der kommer tættere og tættere på. Inden jeg når at rigtig reagere på noget, ryger bilen ud på marken. Efter et stykke tid, hvor den er oppe ude på marken, jeg kan mærke regnen, der kommer ned mod mit ansigt, blodet i min mund, kommer af, at jeg har bidt min læbe over. Efter lidt tid, hvor jeg ligger og kigger rundt, der vil jeg prøve at rejse mig op. Men benene de fungerer ikke rigtig lige som de skal. Der er altså ikke nogen kontakter ned til. Jeg bliver skræmt, og jeg begynder at græde. Jeg ligger og råber på hjælp, men det er lidt svært at få nogen til at høre efter, hvad jeg siger, for jeg ligger ude midt på en mark ude på Bøgelandet. Der er ikke rigtig nogen omkring mig. Jeg kan ikke rigtig trække vejret, så jeg bestemmer mig for at komme om på maven. Det er også lidt svært, når min ben ikke rigtig gider med. Så jeg kommer ned i marken, fører fat i en rod af en eller anden art og tæller til 3. Efter 3 rykker jeg til, og jeg ryger om på maven. I det sekund, hvor jeg rykker om på maven, der hører jeg et sidste stort knæk. Om det er det, der gør det sidste til, at jeg ikke kan komme til at bruge mine ben, det ved jeg ikke. Men hvis jeg ikke har gjort det, har jeg bare mit kvalt. Så ser jeg på lygter, der kommer ud i det fjerne. Det er jo rimelig store lygter, så jeg kan samtidig det er en lastbil, der kommer. Der er rimelig mørkt. Da manden han stiger ud af lastbilen, der går han først hen til bilen. På bilen har han stadigvæk en lys på. Lygterne de er ikke blevet smadret heldigvis, ellers var der nok ikke nogen, der havde set, at bilen er nader. Da han står hen med min bil, der råber jeg efter hjælp, og han kommer hen og ser så, at jeg ligger der. Så begynder han så at snakke, og jeg finder ud af, at det er en tysker. Han løber rundt på marken og råber scheisse, og på det tidspunkt der kan jeg ikke lige magte at tage tysk. Så jeg råber bare 112. Efter en 5-10 minutter, så kommer der en ny bil. Det er 2 unge fyre, der stiger ud og kommer hen til mig og så kigger til mig og spørger ind til ham tysk, hvad der er sket. Men han kan ikke rigtig forklare noget, der han ikke har set ulykken. Han sætter sig så op i lastbilen igen og kører væk. De 2 unge de bliver hos mig, og de får ind efter Falk og får lagt en jakke over, men jeg ligger og fryser, fordi det er så koldt. Der går vel et kvarter 20 minutter mere, inden ambulancen kommer. Turen tilbage til sygehuset kan jeg ikke rigtig huske, fordi jeg får masser af morfin. Da jeg kommer til sygehuset kan jeg ikke rigtig huske så meget, for morfinen den virker rimelig godt, og enten så er jeg vågen i 2 minutter, eller så sover jeg bare helt. I den tid, hvor der er sådan, at ligger på sygehuset, der er jeg både nede for at tage ryggen og diverse ting. Det er slet ikke noget, jeg kan huske noget som helst af. Lægen kommer ind, og jeg spørger med det samme, kommer jeg op og går igen? Lægen han kigger ned på hans papirer, og kigger hen på mig, får øjenkontakt med mig og siger så, nej, du kommer ikke op og gå igen, men du har et langt og lykkeligt liv foran dig alligevel. Det kan jeg rigtig bruge sådan noget, jeg bliver gal, hæver fast i alt og begynder at græde og rykker rundt og hissig. Efterfølgende kan jeg ikke rigtig huske, hvad der sker.
det hele er meget mørkt på grund af det med fin, jeg får. Jeg husker egentlig ikke rigtig noget, før at jeg vågner op og skal til at tage Aarhus for operationen med min brystkasse.